Hej, Krebs! Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet eller sende mig en mail, så finder vi ud af det. Jeg vil også lige bruge et øjeblik på at takke Energiernes Hus for det fine arrangement, som de har booket mig til her i januar. Kender du ikke Energiernes Hus, så skynd dig ind og tjek dem ud på Facebook. Det er et sted for spirituelle interesserede og alternative behandlere. Og de finder sted i Avning på Djursland. Så nok om det. Lad os komme videre til selve din læsning. Og vi starter med det her kort. Det er sådan overordnet energierne for krebsen her i februar måned. Og der er rigtig meget kærlighed i fokus. Prøv at se, hvordan den her medaljon har åbnet sig, og det får sig bare ud med lys og glæde og harmoni. Så du begynder virkelig at kunne mærke, hvordan du ændrer dig indeni, hvordan det spirer af glæde og lykke. Du er i ro med dig selv, du har det godt med dig selv. Og jeg har altså også lyst til at sige til dig, at hvis du er meget spirituelt interesseret, så vil du have godt af at benytte dig af noget pendulering. Jeg ved ikke lige, hvorfor at det er det, der kommer ind, men sådan er det jo nogle gange. Der er altså også noget med at tage vare på dig selv og din barnlige side, og nære dit indre barn noget omsorg og noget kærlighed. Du er reflekterende, og er der en lille forfatter gemt i dig, så er det altså også måneden, hvor du virkelig får skrevet nogle gode ting ned. Hvis du skal lave et arbejdsprojekt, hvor du skal skrive mange ting, det kan være i forbindelse med arbejde eller skole eller noget helt andet, så er du altså virkelig, du er virkelig inspireret her i februar måned. Du har styr på dine tanker, og det er ligesom om, at åbenbaringerne bare sker. Det begynder at lysne. Du kan næsten se, hvordan det mørke herovre i den ene side, det er på vej væk, og lyset begynder at bane vejen frem. Så dine tanker bliver også lettere her i februar måned. Det er jo ikke helt tosset. Det næste kort, du har fået, det er Eneboeren. Og Eneboeren går ind i sig selv. Han tager ud i bjergene og lyser med hans lygte på de mest mørke steder. Så til trods for, at du har det rigtig godt, så er det ligesom om, at der er en masse soul searching. Der er en masse dybde i dig her i februar måned. Og sikkert også fordi, at du har al den her glæde og harmoni indeni, så er det lidt nemmere at belyse nogle af de lidt mere dystre sider af dig selv, og give dem noget omsorg. Men du er altså i det reflekterende mode. Du tænker rigtig meget over, hvad der skal ske fremtidsmæssigt. Du begynder at planlægge for din fremtid, og du begynder at strukturere, hvad skal der ske, og hvad er det næste move, enten i forhold til kærligheden, enten i forhold til uddannelse eller arbejde eller økonomiske ting. Men du får ligesom sat tingene i perspektiv og i rækkefølge. Så har du fået Mønternes dronning. Mønternes dronning er den her sensuelle kvinde. Hun er omsorgsfuld, og hun nærer enormt meget kærlighed til hendes medmennesker. Hun har styr på hendes energier. Hun er jordnær, og hun er virkelig i balance. Hun sidder i det her tilfælde og kigger på hendes mønt. Så ligesom jeg sagde, at du,
du her får sat tingene lidt i perspektiv, så er der altså, mange ting, du går igennem her i februar måned. Jeg har næsten lyst til at sige, det er lidt ligesom at gå ned ad en lang gang, hvor der er en hel masse døre, der er åbne, og nu går du her i februar måned, går du ind ad nogle af de her døre, og få lukket dem, så du kan være klar til at starte noget nyt. Nogle kalder det også afslutning af cykluser. Men det er i hvert fald et visuelt billede af, hvad mønternes dronning hun gør. Hun går ligesom op med fortiden. Hun går ind og giver det forsømte barn noget kærlighed. Og forsoner sig med fortiden. Vi har blomsterne hernede. Blomster, det er jo et vintergækker. Og blomster symboliserer personlig udvikling. Og det er virkelig det, der er essentielt for dig her i februar måned. Plus alt det her kærlighed. Fordi du har bærernes konge, og så har du bærernes S. Og bærernes S er en hånd, der rækker ud med kærlighed. Så sidder du derude og er single, så vil du med al sandsynlighed møde din udkårende. Der er i hvert fald kærlighed på tapetet. Jeg kommer ind på den her om lidt. Så har vi bærernes konge. Prøv lige at se en smuk mand, vi har her. Og se lige den lækre baggrund. Hvad hedder det? Og det er sådan, når vi har bærernes konge, han er enormt følsom, han er enormt passioneret, og han er klar til at give sit hjerte og sin sjæl til den rette udkårne. Måske det er dig, der er bærernes konge. Måske har du mødt bærernes konge. Men han hviler i sine følelser, og han har det allerbedst, når det er sådan, at han viser hele verden, hvad han har og byde på rent følelsesmæssigt. Han skinner af seksualitet. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om, når man ser kortet. Så det bliver også hit på landet for mange af jer derude. Det er der sikkert mange, der jubler over. Bærernes S er som sagt en ny begyndelse. Det kan være en ny begyndelse i forhold til kærlighed, en ny partner, en ny relation, eller det her med, at kærligheden til dig og din partner er blusset op igen, og der er kommet lidt gang i alt det sjove aktivitet i soveværelset. Det kan også være kærligheden til dig selv, der er i fokus. Vi har hånden, som simpelthen kommer op for dybet, og vand af følelser. Så der er overflået af følelser til krebsen her i februar måned. Der er sejr i vente. Så er du startet nogle nye arbejdsprojekter? Er du begyndt nogle nye ting? Så ved, at det er meant to succeed. Altså det er simpelthen meningen, at du skal sejre ved det her. Og fuglen, den sorte svane her, ser jeg altså også som et budskab fra universet, der virkelig skubber dig i den rigtige retning her i februar måned. Så har vi det sidste kort, som er de seks svær, og seks svær handler om at flytte sig. Du kan næsten se, hvordan de her tre personer, de står i den her båd, og de er på vej videre, de er på vej nye horisonter. Så måske du har pakket dine ting og skal flytte her i februar måned. Måske handler det om, at du er på vej til at tage på en længere rejse, eller tage på en rejse her i februar måned. Men det kan også være den her mentale flytning, fordi du gennemgår den her store proces og den her store udvikling, der gør, at du flytter dig, fordi selvfølgelig vil det ikke gælde på alle, der flytter her i februar måned, bare fordi det er krebs. Men der er altså nogen, der vil flytte sig rent fysisk. Det kan også være flytning i forhold til,
at man bliver transporteret over til en anden afdeling i en virksomhed, eller man finder sig et arbejde, hvor man i en længere periode har gået arbejdsløs. Det er også en flytning, eller kan gå som de seks svær. Det er en glædelig transformation. Vi kan se solen herude i forgrunden, og solen kommer med glæde, lys og harmoni. Så det er en positiv overførsel, der kommer til at ske for dig. Der er gang i bølgerne, så det er altså noget, du nærer store følelser for, og det kan godt være, det er en svær proces for dig at starte det nye, om det er fordi, at du går fra at have været på arbejdsmarkedet og lige pludselig skal på pension, så kan det være, at du har lidt modstand på det, hvis du lige har fundet ud af, at du venter barn. For eksempel, så kan det også være det, der ligesom skaber lidt følelsesmæssigt kaos. Men det er altså overordnet gode energier til krebsen her for februar måned. Det sidste kort, jeg har trukket, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på her i februar måned. Og du har fået en kajanit. Skab tid til at pleje dig selv. Det er essentielt, at du tager dig godt af dig selv lige nu. Så husk at passe på dig selv. Husk at sætte dig selv i fokus. Husk at mærke efter, hvad er det, der føles rigtigt for dig. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du kiggede med. Fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Vi ses igen i næste måned til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej!